Oppe hos min mor og far, der kom der sådan en lille besked ind af brevsprækken, at hun skulle flygte med mig. Jeg var jo et jødisk barn, men min far, der var kristen, han skulle blive hjemme og beholde sit arbejde som sporvognskonduktør. Der havde også stået på denne her lille seddel, der var kommet ind, at hun skulle tage alle sine smykker og penge med, for det koster at flygte. Men de havde hverken smykker eller penge. Og hun havde heller ikke en kuffert, for de rejste jo aldrig. Så hun pakkede et uldent tæppe med en hovedpude og en bamse, lidt tøj til mig og lidt tøj til sig selv, og tog mig i hånden. Og på sedlen havde der også stået, at man kunne gå ind på Hovedbanegården. Der ville man få yderligere information. Eller man kunne tage ud mod kysten. Men min mor hun valgte at gå ind på Hovedbanegården, og der traf hun 30 af sin egen familie, og de blev så enige om, at ligegyldigt hvad der sker, så holder vi sammen. Man hørte også, at man kunne komme op til Gilleleje, og derfra komme over til Sverige. Så de købte billetter op til Gilleleje. Men i toget derop, så fik de at vide, at de skulle slet ikke stå af på Gilleleje station. Det var alt for farligt. Nej, de skulle stå af på en lille trinbræt uden for Gilleleje. Og der ville blive afhentet af nogle fiskere. Og således så kom de altså op til det her lille trinbræt, der hed Pårup, og så stod de ud. Folk blev installeret og gemt i kældre, på lofter, ja, overalt, indtil at de kunne komme over til Sverige, når nogle fiskere kunne sejle dem over.